Du laver en karveaflevering. Ja, værsgo. Karve. Hun er ikke klar til noget sjovt. Hvor mange skal ikke have kaffe? Jeg læser historien om går rundt i den. Ja, den er sjov. Den er sjov. OK, har du noget, som han kan lege med, August? Jeg prøver at skrive. Videoen er bare lige spiser ud. Jeg kan bare se et hele programmet. Der har været desværre ikke noget te i den kokvand med citron. Så den er jo lidt. Og så bare noget nyt. Det er ikke noget citron. Du kan ikke være nervøs, Mathias. Han kan ikke ryge nogen steder, som han kan. Hvad siger du? Hvad siger du? Jamen, jeg kan bedst. Jeg synes næsten... Det er min mors hiphest. Eller der har de fremadvendte. Og du har ikke en håndklap. Slap barnevognen. Ja, håber han filmer. Han filmer dig. Det skal se godt ud. Nu vælter vi altså. Ja, sig noget sjovt. Har du en power? Hvem far har du styr på? Nej, hvis han vælter, så har du ham bedst ind til mig. Det var det der lille lortedyr. Ja. Der var et lille lortedyr. Det var meget, den var god til at starte med, for der var det lige let nok til at tro, det var et eller andet. Ja, der er bare kameraet igen. Hvor er morfar? Hvor er han af? Hvor er morfar? Den farve, du er fundet. Hvor er han henne? Han er væk. Ej, sikke en flot fyr. Hej. Ja, hej. Ja. Hej. Du mangler en blæ. Jeg tror, jeg har skal køkkenhul der. Ellers så har jeg jo, du må over i skuffen. Ja. Han kommer sammen med HK. HK er her der. Ja, jeg tror bare lige, måske skal vi... De har noget marinade, de der rejer. Ja, jeg tænker jeg klart. Det gør, det smager meget godt. Sojahvide. Ja, det ender nok med at blive lidt. Men der er ikke noget sesamolie, der havde også passet godt i. Ja. Er det toilet? Vi skal tilbage. Hvor tager den? Så tager Morten. Hvad vil du have? Den her? Hvad er det? Hvorfor en år varme eller varme? Det var bare sjovt, fordi der ikke stod noget. Det er meningen, man skal lave dem til gæster, altså lave dem alle sammen. Ude fra køkkenet. Ja, så laver man dem derude. Ligesom til sushi, der hører de, at de jo også med, ikke?